Det er Michaela her. Jeg skal snakke om kulstoffets kredsløb, altså hvordan C bevæger sig rundt. Og der er meget fokus på CO2, som der står for toppen af tegningen. Tegningen kan se i vores lærebog på side 285. Og på den her tegning foregår der 8 delprocesser, som jeg vil beskrive lige så stille. Da det er et håndholdt kamera, så må I bære over med lettere rysten. Vi starter ved nummer 1, som er herover, hvor det er skyen, der har en lidt svag syreregn, der kommer ned og lige så stille nedbryder bjergarter, blandt andet kalk, CaCO3, og det fører så videre ned til havet. Det skal siges, i den her proces er det ikke unormalt, at der er svovl i regnen. Der er blandt andet svovl i alle organiske materiale, eller i alt organisk materiale, og som ved afbrænding danner SO2. Hvis vi bevæger os lige så stille videre, og så ser vi, hvordan regnen den kommer herned, den ødelægger noget af klippen og kalken, som kommer ned i vandet. De her små prikker her, det er sådan nogle organismer, som optager kalk til skeletopbyggelse. Og når organismerne de så dør, så bliver de hernede, eller kommer hernede, og så bliver de dannet under højt tryk til kalksten og andre bjergarter. Så i virkeligheden kan man sige, at det, der blev nedbrudt heroppe, det bliver gendannet her nede under højt tryk, dog længere nede. Nu inden vi arbejder videre med nedbrydning og forskellige ting herover, så skal vi lige snakke lidt om den alge, der befinder sig i vandet. Algen, den kan optage og afgive CO2. Altså det kan vandet i sig selv, men hvis vi nu fokuserer på algen, og ikke vandet, der kan under visse temperaturer, så kan vi fokusere på, at algen den kan optage CO2 ved fotosyntese, og den kan afgive det ved respiration. Derfor så er det meget svært at se, men der er en lille pil nedad her. Det er altså, når den optager via fotosyntese, og opad, når det er afgivelse af respiration. Eller ved hjælp af respiration. Hvis vi så går videre til trin 4 her, så skal vi kigge på det her stykke hernede. Alle pilene viser ned til. Det, der sker hernede, det er, at der kommer forskellige plankton. Det kan blive til kul, olie og naturgas, hvis forholdene er rigtige. Det her, det er et firtal, der viser ned, og igen et firtal, der viser ned. Senere under delproces 8, der vil jeg snakke noget mere omkring de her, og hvordan de er kaldet ikke-fornybare energityper. Nu vil vi bevæge os op mod nummer 5, som er heroppe. Nummer 5 er, hvordan den her vulkan den går i udbrud, og med det så udspyder den en masse CO2 til luften. Og hvis vi går over i det grønne område her, så kan vi snakke om, hvordan dyr og planter, planter ligesom algen, kan ved fotosyntese igen optage CO2, og ved respiration kan den afgive noget CO2. Køer og mennesker, vi kan så også afgive CO2 ved for eksempel at prutte. Og hvis vi bevæger os videre, så kan vi også ved dø, det er lige det her punkt 7, det er når vi har forrådnelse af dyr og planter, så kan der frigives CO2 til atmosfæren, og det er derfor pilen går opad. Hvis vi så bevæger os videre til til delproces nummer 8, så kan vi se her, at det her kul, olie og naturgas, det bliver hentet opad til bilen, til fabrikkerne, og det bliver så endnu mere givet op til atmosfæren. Grunden til, at det sker, det er fordi, at afbrændingen af fossile brændstoffer, og de fossile brændstoffer er altså kul, olie og naturgas hernede fra, det kommer op og bliver måske for eksempel afbrændt i bilen som olie, benzin, eller på fabrikkerne som kul for at afbrænde nogle andre ting. Det afgiver CO2, som kommer op til atmosfæren. Grunden til, at vi så har snakket om vi skal i hvert fald snakke lidt om de ikke fornybare energityper og de fornybare energityper, det er, at når vi afbrænder det, der ligger hernede, kul, olie og naturgas, så afbrændes det, og så går det direkte op. Derfor er grunden til, at de kaldes de ikke fornybare energityper, er egentlig på grund af de fornybare energityper, som er træer og korn,
Hvis de bliver forbrændt, så grunden til, at man kalder dem fornybare energityper, det er, at hvis man fælder et træ og afbrænder det, så hvis man planter et nyt af dem, så vil den optage det samme, som man fragav. Og dermed vil man så have holdt det ved lige og i balance. Det er alt for nu.